Goddag! Vi vil gerne snakke lidt om tværvægtere. Og en tværvægters definition lyder som følger. Fremkommer ved at dreje en vægter 90 grader i positiv omløbsretning. Det vil sige, hvis man har en vægter, og man drejer den 90 grader i positiv omløbsretning, så får man altså en tværvægter. Matematisk kan det se sådan her ud, hvis man har en vægter, den har et koordinatsæt, så vil tværvægteren have dette koordinatsæt. Det er altså også en matematisk måde at udtrykke definitionen på. Her vil vi vise et eksempel på definitionerne. Vi ved altså, at en tværvægter fremkommer ved at dreje en vægter 90 grader i positiv omløbsretning, og at en tværvægters koordinatsæt vil se sådan her ud, hvis en vægters koordinatsæt ser sådan her ud. Vi prøver med et eksempel. Vi ser her på vægter A, den har koordinatsættet 4,5. Det er den, vi ser her. Ved at dreje den her 90 grader i positiv omløbsretning, får vi altså tværvægteren til A, som er den her, set her. Den vil få koordinatsættet minus 5,4. Altså vil den, i stedet for at gå 4 ud og 5 op, gå 5 den her retning, altså negativt, og 4 opad. Det var altså et eksempel på definitionen på en tværvægter. Ja. Så når vi har definitionen på en tværvægter, er, at det er den vægter, der drejer 90 grader i positiv omløbsretning, så betyder det også, at her har vi vægter A, så drejer vi den 90 grader, så bliver det til tværvægter A. Hvis vi så drejer den 90 grader mere, så bliver det til tværvægter A. Og hvis vi så drejer den 90 grader mere, så bliver det til tværvægter A. Så der kommer et tvær på, hver gang man drejer 90 grader. Regning med tværvægter. Vi har den første regneregel her, som siger, at tværvægteren af t-vægter A er det samme som t gange med tværvægter A. Og det vil vi så bevise, og vi har først nogle antagelser, hvor vi ved, at vektor A har de her koordinater, og t gange med vektor A, så ganger vi bare t ind med på begge koordinater. Og vi har at en tværvægter A, så bytter man bare lige de her koordinater rundt, og så ser den sådan her ud. Så nu vil vi så gå i gang med beviset. Vi har først tværvægteren af t gange, eller af t-vektor A. Den, det ved vi jo så stadigvæk, at det er det samme som t gange med TA1, TA2, og så tværvægteren af den. Det ved vi herfra. Og den, ved vi så, at en tværvægter af en vektor, det er bare at bytte koordinaterne om. Det ved vi fra den her herovre. Så der har vi byttet de her koordinater om, og så går vi videre, og så tager vi t ud fra parentesen. Og så får vi egentlig bare, og så ved vi, at den her del, det er egentlig bare en tværvægter A. Så får vi egentlig bare t gange med tværvægter A. Det er det samme som vektor, eller det er det samme som tværvægter af t vektor A. Og det, den her regneregel, den egentlig siger, det er, hvis vi lige går herover. Her, der har vi en tegning. Her har vi vektor A, herfra og dernede til, og her har vi den her konstant t, som egentlig bare er et skalering. Der skalerer vi egentlig bare vektoren. Den hedder t, det her stykke. Herover, der har vi så tværvægteren. Den her, tværvægter A, til den der. Og her har vi så også skaleringspunktet. Så hvis vi går herop, den her, den siger, at tværvægteren er t-vektor A. Det er jo så, hvis vi har tværvægteren af den her, den siger så, at vi har den her, og skalerer den op med den her, gange den med, så får vi den her, og vi så, bagefter vi har gjort det, laver tværvægteren, og rykker det hele herover 90 grader, så får vi den her, og den her, den hedder så
det samme som deroppe. T, A, vektor, og så tværvektoren af det. Den her, som så er det samme, som vi har bevist, den siger så, at vi starter med at have vektor A og lave tværvektoren til den, og så gange med den samme konstant. Så vi så skal den op. Og det giver egentlig meget god mening, at så får vi egentlig bare den samme. Så det siger bare, om det er lige meget, om du tager hele det her, og så laver tværvektoren, eller du tager tværvektoren den anden her, og så skal det have tværvektoren op. Så det er egentlig det samme. Godt. Nu har vi vores anden regneregel. Den siger, at tværvektoren af vektor A plus vektor B er det samme som tværvektor A plus tværvektor B. Det vil vi gerne bevise, og derfor har vi nogle antagelser. Vores første antagelser er, at for tværvektor A gælder det, at det er det ene koordinat, komma det andet koordinat. Og det samme for hver vektor B. Desuden har vi den antagelse, at vektor A plus vektor B, når man plusser vektorer sammen, så lægger man de to forskellige koordinater til hinanden. Og til sidst har vi den sidste ting, som vi går ud fra, det er, at tværvektoren til vektor A er det samme som at vende koordinatet om og sætte det øverste i negativt. Det samme gælder for vektor B, tværvektor B. Af det laver vi så beviset, og her starter vi jo på den her side, og vi har tværvektoren af vektor A plus vektor B. Det må jo være det samme som at sige tværvektoren af koordinat 1 plus koordinat 1 fra B, komma koordinat A2 plus koordinat B2. Det kan vi så yderligere vende om, eller det kan vi yderligere omskrive, fordi at vi ved, at tværvektoren udtrykker man jo, som det står herovre i antagelserne, ved at vende koordinatsættet om og sætte det øverste i negativ. Så vi gør det samme. Vi vender koordinatsættet om, og så sætter vi det øverste uden for en parentes, så det står i negativt. Den her parentes vil vi gerne ophæve. Så vi bruger den regel, der hedder, at i vektorer, der går man ud fra, i stedet for at sige minus noget, så siger man plus minus noget. Så det er det, vi gør. Vi sætter det første led i minus, og så siger vi plus minus B2. Fordi vi nu har to led, hvor det øverste skal være negativt. De to led skiller vi så fra hinanden og sætter i en parentes hver. Og her vil det så fremkomme, at de her to parenteser er begge to udtryk for henholdsvis tværvektoren A og tværvektor B. Altså er det blevet bevist, at hvis man har tværvektoren af to vektorer lagt sammen, så er det det samme som at tage tværvektoren af den første og lægge tværvektoren af den anden til. Hvad betyder den her definition, som vi nu lige har bevist, eller den her regneregel? Den betyder følgende. Hvis man tager vektor A og lægger vektor B til og tager tværvektoren af det, så er det det samme som at tage tværvektoren A og lægge tværvektoren af B til. Det vil vi gerne illustrere. Vi har her vektoren A, og så lægger vi vektoren af B til. Dermed får vi en vektor, vi har valgt at kalde AB. Hvis vi tager tværvektoren af det, så kommer den til at se sådan her ud og hedder tværvektor AB. Dermed gælder det, at hvis man tager vektor A plus vektor B og tager tværvektoren af det, så får man det her. På samme måde kan vi sige den anden side. Vi har vektoren af A her. Tværvektoren A, den ser sådan her ud. Så har vi vektor B her. Tværvektor B, den ser sådan her ud. Hvis vi tager tværvektoren af B og lægger til tværvektoren af A, så den kommer til at se sådan her ud cirka, så får vi altså en tværvektor, der ser sådan her ud. Det vil sige, den her tværvektor vil komme til at se nogenlunde, eller skal ifølge den her definition være den samme som den her tværvektor. Det er det, den her definition betyder. Så tager vi så den tredje sætning, og den siger, at længden af tværvektor A er det samme som længden af vektor A. Det vil vi så bevise, og så først så viser vi lige nogle antagelser, som jeg har. Vi har altså, at vektor A, den har koordinatsættet A1, A2. Og når den har det, så ved vi også, at længden af vektor A, den har det samme som, det ved vi ved Pythagoras, kvadratråden af
A1 i anden plus A2 i anden. Og der har vi så også det samme med en tværvægter, at den har de her koordinatsæt minus A i anden, eller A2, A1, og det samme med Pythagoras, så har den altså så minus A2 i anden plus A1 i anden, og kvadrat over det. Så går vi så ind til beviset, og vi har jo så en tværvægter, en længde af en tværvægter, og som vi vidste over i vores antagelser, så er det det samme som kvadratroden af minus A2 i anden plus A1 i anden. Det skriver vi her. Og så ophæver vi egentlig bare parentesen her. Så vi siger A2 i anden, eller minus A2 i anden, det giver så A2 i anden plus A1 i anden. Og det er så lige med, og så ved vi så ved plus, så kan vi egentlig bare bytte dem rundt. Og så har vi jo egentlig, hvad der svarer til, som vi ved i vores antagelser herovre, der ved vi, at nu står vi tilbage med det her. Og hvad er det samme som? Det er det samme som længden af vektor A, som er også det, vi skulle bevise. Derved er sætning 3 bevist. Sætning 3,14,2 er den sidste sætning, som vi gerne vil bevise. Og den siger sådan set, at en tværvektor til en vektor er det samme som at tage, altså tværvektoren er en vektor plus 90 grader i positiv omløbsretning. Og det vil vi gerne bevise. For det første, vi tager de to hak, så det første vi gerne vil bevise er, at en tværvektor er vektoren plus 90 grader. Godt. Og fordi vi ved, at det er en vektor plus 90 grader, så må vi altså også vide, at tværvektoren er ortogonal på vektoren. Og hvis en tværvektor er ortogonal på en vektor, så har den altså skalarproduktet 0. Og lad os se, om det passer. Så vi skal bevise, at skalarproduktet mellem tværvektoren og vektoren er 0. Det gør vi sådan her. Vi finder skalarproduktet ved at gange de to vektorer med hinanden. Så hvis man har vektorerne her, det er det samme som at sige, at man ganger de her koordinater med de her koordinater. Det gør vi herover. Så vi ganger, når man ganger med vektor, så skal man gange de her to og de her to. Så vi starter med de to øverste, siger A1 gange minus A2. Der skal man selvfølgelig huske parentesen, sådan der. Plus de to nederste koordinater, A2 gange A1. Det kommer til at se sådan her ud, så man har et led, der hedder minus A1 A2 plus A1 A2. Og det siger sig selv, hvis man har minus A1 A2 og lægger A1 A2 til, så får man altså skalarproduktet 0. Dermed er det bevist, at skalarproduktet mellem de to vektorer, henholdsvis tværvektoren og vektoren, det er 0. Så de er altså ortogonale. Og det betyder, at nu har vi bevist, at en tværvektor ligger 90 grader på en vektor. Nu hvor vi har bevist, at ifølge den her sætning, så er en tværvektor altså lige med en vektor plus 90 grader i positiv omløbsretning. Der har vi altså bevist, at det i hvert fald er en vektor plus 90 grader. Det vi skal bevise nu, er, at det altså er i positiv omløbsretning. Så som det ser ud nu, hvis vi kigger herover, så ved vi jo, at en tværvektor er lige med en vektor plus 90 grader. Det vil sige, at hvis vi har en vektor her, der hedder vektor A, så kan en tværvektor altså enten være 90 grader i positiv omløbsretning, eller i negativ omløbsretning. Vi skal nu bevise, at det altid er i positiv omløbsretning. Det gør vi ved at bruge enhedscirklen. Vi har altså en vektor A, og vi har en vinkel fra x-aksen op til vektor A. Den kalder vi v. Hvis det er sådan, så ved vi, at vektor A kan beskrives ved det ene koordinatsæt plus det andet, det ene koordinat plus det andet koordinat. Ydermere ved vi, at vektor A kan beskrives ved længden af vektor A plus cosinus til vinklen, længden af vektor A plus gange sinus til vinklen. Og hvis vi skal forstå det her udtryk, at det gælder, så kan vi sige, jamen, hvis vi kigger her på enhedscirklen,
så skal vi jo have en vektor, som er en betegnelse for en retning og en længde. Og vi ved, at i forhold til enhedscirklen, så kan man finde det her punkt, altså retningen. Det kan man, fordi at det her punkt er lige med cosinus til vinklen, sinus til vinklen. Derfor har vi altså retningen, den her del af det. Cosinus til vinklen, sinus til vinklen. Vi ved jo så ikke, om vektoren er så lang her, eller om den i virkeligheden er så lang her. Derfor bruger vi skaleringsfaktoren, som vi kalder den, længden af vektor A, til at gange ind i begge koordinater, for at vi også får den rigtige længde af vektoren. Dermed ved vi, at vektor A kan beskrives ved den absolute værdi af vektor A gange cosinus til v, den absolute værdi af vektor A gange sinus til v. Hvis det gælder, så ved vi også, at hvis vi skal bevise, at det er i positiv omløbsretning, så skal vi altså bevise, at en tværvektor, som har det her koordinat, det ved vi så før, den skal altså være lige med den absolute værdi af vektor A gange cosinus til vinklen plus 90 grader, den absolute værdi af vektor A gange sinus til vinklen plus 90 grader. Det vil sige, plus 90 grader betyder, at det er i positiv omløbsretning, ellers har det heddet 90 grader. Nej, minus 90 grader. Så hvis vi kan bevise, at det her altid gælder, så har vi bevist, at det altid er i positiv omløbsretning. Og vi beviser det ved at sætte det her til at være lige med det her. Sådan vil vi bevise det. Ja, vi skal jo så vise, at det her, det er det samme som det her. Og vi starter med at kigge på den her første koordinat, minus A2, det skal så være det samme som det her. Og der går vi så herned. Vi har det her udtryk, som var det her første koordinat. Og så her bruger vi så en sætning, som vi vil forklare senere. Men den siger, at cosinus til en vinkel plus 90 grader er lige med minus sinus til vinklen. Og det er jo smart, fordi vi har jo den her cosinus til vinklen plus 90 grader. Der sætter vi så lige det her andet udtryk ind for det, minus sinus til vinklen. Og når vi så putter minuset ud, så bliver det til minus den her længde af vektor A gange med sinus til vinklen. Og det sætter vi så også herop i en af vores antagelser, at det er det samme som A2. Så eller det er så næsten det samme uden det her minustegn. Og når vi så sætter minustegnet ind, så bliver det minus A2, som er det samme som første koordinatet oppe i tværvektoren. Den næste, anden koordinatet, der har vi det her udtryk, hvor der bruges sinus til vinklen plus 90 grader. Der går vi ligeledes ned og har det her, og bruger så en anden sætning for at sætte et andet udtryk ind. Den hedder sinus til vinklen plus 90 grader er lige med cosinus til vinklen. Så putter vi så det ind, putter det her udtryk ind i stedet for det andet. Og det ser vi så herop i vores antagelse igen, at det er det samme som første koordinat, og præcis det samme. Så det vil altså sige, at hernede der giver det altså A1. Det her udtryk det er det samme som A1. Og det var vores andet koordinat i tværvektoren. Og det er altså også det, der står der. Så derved har vi bevist sætningen. Nu vil vi så gerne vise de her sætninger, som vi brugte lige før. Vi har den første sætning, som siger cosinus til vinklen plus 90 grader er lige med minus sinus til vinklen. Og det er en lille smule besværligt at faktisk bevise den her sætning. Så for at gøre det lidt nemmere for jer, så viser vi bare lige et eksempel. Hvis vi har vinklen, som er 30, så er sinus til 30, det er lige med en halv. Hvis vi så har cosinus til 30 plus 90 grader, det bliver altså cosinus til 120 grader, det bliver minus en halv. Og så er det altså så smart, at man kan se, at hvis man bare lige putter et minus foran sinus herop, jamen så bliver det minus en halv, som altså er det samme som det her. Og det betyder så nu, der er minus sinus til 30 det samme som cosinus til 30 plus 90, altså cosinus til 120. Så her har vi lige vist et eksempel, så den her giver lidt mere mening.
Så hopper vi så videre til den anden sætning, som vi brugte, som hedder sinus til vinklen plus 90 grader er lige cosinus til vinklen. Og her viser vi også bare lige et eksempel. Vi har vinklen, der hedder 60. Cosinus til 60, det er lige med en halv. Og sinus til 60 plus 90 grader, det er så sinus til 150. Og det bliver også lige med en halv. Så de her to bliver det samme. Det vil sige, at de her to også er det samme, som sætningen altså siger. Så håber vi, det gav lidt mere mening for jer. Vi siger tak for i aften.